Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Velkommen til Smil TV og en ny udgave af programmet Øbensjørn. Jeg nu får vi besøg af Anders. Velkommen til dig. Tak for det. Og du er jo både sanger, sangskriver og musiker. Hvordan blev du det? Det startede i en tidlig alder. Allerede da jeg var en 10-11 år. Jeg har ADHD, så der fandt jeg ud af, at når jeg stjal min storebrors guitar, så jeg plemmer lidt på den, så gav det en ro. Så der fik jeg interessen i hvert fald. Kan du så leve af at være musiker? Det kunne jeg nok godt, men jeg bruger også pengene igen på at indspille musik, det er dyrt. Så kræver det, at jeg ikke laver noget nyt i hvert fald, og kun tage ud og spille live. Så jeg arbejder som pædagog ved siden af i en ungdomsskole. Så. Har du nogensinde prøvet at optræde for handicap? Ja, det har jeg. Det er godt nok ved at være nogle år siden. Til en lille festival, nu kan jeg ikke engang huske, hvad den hedder, men det er fantastisk. Var det Marie Magdalene måske? Ja, det tror jeg faktisk, det var. Ja. Det er fantastisk, ja. Synes jeg. Altså, handicappede og børn kan noget, som andre ikke kan. Hvad er den største forskel på at optræde for handicappede og det såkaldte normalt? Jamen det er, at du har gladere publikum, mere indlevende publikum, når du optræder for handicappede. De sætter pris på musikken, og man kan simpelthen mærke glæde, når det smitter af, når man står på scenen. Så, hvor det normale godt kan være lidt kedeligt nogle gange, ikke? Eller normale, være normalt, ikke? Er du det? Ja. Har du udgivet noget musik? Ja, jeg udgav i 2017 et helt album, som blev udgivet fysisk på CD, så det gør man ikke ret meget mere. Og så her den 24. i sidste måned, der udgav jeg en helt ny single, Amazed, som er den sidste engelsksproget i en periode, og nu er jeg i gang med at skrive et dansksproget album. Kommer den måske i 2020 eller 2021? Ja, altså, det er lidt svært, hvornår det hele albumet kommer, men der kommer i hvert fald noget singleudspil i 2020. Jeg satser på, at den første single bliver omkring marts måned. Mm. Vi er i gang med det så småt. Så. Hvad laver du i din fritid, hvis du har en fritid? Jamen, det spiller jeg musik. Jeg spiller musik, når jeg er ude at spille, og når jeg har lidt fritid, så jeg har en dejlig hund, som jeg går tur med og hygger, og så træner jeg meget, for jeg har en dårlig ryg. Men ellers så bruger jeg så meget mulig tid med gitaren og sangskrivning. Og hvis der nu skulle være nogle folk herude, som kunne tænke sig at få dig til at spille, hvordan får man så fat i det? Der er flere muligheder. Jeg står i nogle forskellige bookingbureauer, men vi har også sådan, ja, jeg har en lille plakat, hvor der står her, man kan kontakte min mail, som er anders@gantris.dk. Og så kan man finde mig på Facebook og Spotify, og det er vigtigt at gå ind og synes, hvad man er inde på Spotify. Det betyder meget, har jeg fundet ud af. Nu er det også start jul. Hvordan holder du jul? Det er lidt forskelligt. Jeg er en af de der, hvad hedder det, moderne familie, som er skilsvis en familie. Så i år har vi ingen børn. Det har vi anden år. Så vi er ikke helt sikre på, hvad vi gør i år. Vi har tænkt på at tage ud og hjælpe til. Der er et sted ude i Rønne, som blandt andet holder noget for dem, der ikke har nogen steder at gå hen. Og hjælpe lidt til derude. Vi har også snakket om at køre en tur til Tyskland på hotel. Så det bliver sådan lidt... Spontant. Ja, det bliver lidt spontant, tror jeg. Jo. Og så er jeg til allersidst. Hvis du kunne få dit allerstørste ønske i verden opfyldt, hvad ville du så ønske dig? At alle dem, jeg kender, har det godt. Og bliver ved med at være raske. Og dernæst, at jeg skriver det største hit, så jeg ikke skal tænke over økonomi i musikken mere. Og med det vil jeg bare sige, tusind tak, fordi du havde tid og lyst til at komme. Det var en fornøjelse. Tak. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.